over, mine damer og herrer. Det er en stor ting for mig. Så der har jeg taget alle mulige snyd i brug, når jeg skal spille derovre. Vi kommer til at være 19 mand på scenen. Og så er der så mig, som er den ene af de 19 mand, og der er jeg mega sceneskræk. Den eneste måde, jeg simpelthen kan komme ud over den sceneskræk på, det er ved at optræde på arena, som er meget, meget større. Helt mod os alene. Så det vil jeg gøre. Almindelige mennesker herinde også. Og der er det jo selvfølgelig vigtigt, at I viser jer, som det security-personale af allerførste grad I er, og sørge for at holde ude. Meget, meget vigtigt. Menneskekæder, pyramider, murer, jeg ved ikke, hvad I kalder de der ting, I kan, som I har lært på ninja-kursus, men det er i hvert fald vigtigt, at I sørger for, at de kunne for jer, at jeg optræder som en lille surprise. Det skal nemlig være eksklusivt. Jeg har luret det. Der er 72,8% af jer, der tænker, hvem fanden er det? Og det skal man ikke være generet over. Det er helt cool. Jeg vil ikke engang selv sige, hvad jeg hedder. Jeg vil simpelthen sætte mit nukkebrune indspillede kor til at lave en intro gospelsang for mig. Og når jeg så kommer ind, og I har hørt, hvad jeg hedder, fordi det er de sunget, så kan I så klappe, og så kommer det til at ligne en helt rigtig koncert. Og det bliver super fedt, og vi skal nok finde ud af, hvad det skal handle om. Jeg ved det ikke endnu. Det bliver rent faktisk jer, der på magisk vis bliver hovedpersoner. Så nu dribler jeg ud og sætter min utrolig selvhøjtidelige intro på. Og så skal vi mærke, hvor fedt det egentlig kan være på arena. Kan I mærke det? Kæft, det er fedt anlæg, mand. Så lidt galt var det, at jeg står hjemme på mit teenageværelse. Her kommer koret. Jeg var 16. Min far synes, jeg var for ung til at tage rejsen. Og nej, jeg var ikke voksen, men klar til at tage bort. Boogie Down Productions, jeg stod allerforrest. Og en stiv svensker pissede mig på lort. Han sagde for lort, og jeg sagde tak for lort. Men hey, jeg var solgt og blev fast inventar. Og siden 2000 har jeg set det ende fra. Og hvem har ellers gjort det 10 år i streg? På en eller anden måde rockede Roskilde live. Og i 06 kulminerede min romance, da jeg stod med Excel-tasset op på orange. Men det først nu er det en hel koncert med min egen vers. Så få hænderne i vejret, for jeg har kort sagt.